For mig handler musik om glæde, det handler om kærlighed, det handler om at skabe et fælles rum. Og man bliver enormt glad af at høre musik, man kan blive enormt trist, man kan få hele følelsesapparatet i gang. Sådan er det også med jazz. Det tænder det hele, og det er det, der er så pragtfuldt ved jazzmusik. Da jeg var en lille dreng og fik min første saxofon som 12-årig, der kom min gamle onkel Alex Riel, trommeslager, med en LP med Monica Zetterlund. Og Alex havde spillet med Monica Zetterlund rigtig meget i 60'erne, og til med også sammen med Bill Evans. Og den her plade, den satte jeg så på og lærte at kende, og den fik stor betydning for mig. Jeg synes, at Monica havde en fantastisk måde at foredrage sangene på. Jeg synes, at bandet spillede vidunderligt, og jeg synes, at pianisten Bill Evans var selvfølgelig fantastisk. Så hendes musik har fulgt mig i mere end 30 år nu, og jeg bliver aldrig træt af det.